Let's se. Nej. Det var sgu da meget nemt. Vi leder efter en tuk-tuk. Vi ender med at få bussen, fordi bussemanden han selv spørger, hvor fanden skal vi hen. Det koster 1,5 kroner for en bustur. De tjener monetas, den her. Altså, det er lige før, jeg tror, det havde været hurtigere at gå. Okay, så kører vi. Thank you. Thank you. Nupti. Godmorgen alle sammen her fra Indien. Vi har lige været inde og købt noget, en leverpostej. Vi har netop købt en leverpostej. Han fortalte en meget sjov historie derinde. Det er sådan, at det her er en familiebager. Og den har eksisteret siden 1922. Den er præcis 100 år gammel. Han fortalte kort og præcis, at det her, som I kan se, hver gang jeg spiser en leverpostej, så rengør de dem her, og så laver de kage i den. Det er sgu da smart og innovativt. Mener du det? Ja, det gør de. Ej, vi finder lige et ordentligt sted. Ja, der er en park lige derovre. Åh, oh, det er dejligt at blive stille herinde. Ingen dytteri. Jeg hader det dytten. Det er det eneste, jeg faktisk savner ved Danmark. Åh, oh, hvor er den varm! Lad os smage leverpostejen, som du sidder med. Ej, det ser altså ikke sådan helt vildt appetitligt ud, det her. Prøv lige at tjekke det her. Ej. Det lufter af kakao. Velbekomme. Velbekomme. Hop, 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 hop. Det her, det er savsmuld. Prøv at se her. Ej, det kan jeg slet ikke. Det er virkelig ulækkert. Det gider jeg slet ikke smage på. Så hælder en kold øl. Men planen i dag, det er simpelthen, at vi skal op i et kæmpe vandland her i Indien. Og jeg har altså minus forventninger til det. Jeg tror virkelig, det er skrællet. Men der stod det jo fint nok. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvordan vi kommer derop. Oh, yeah. What's your name, buddy? Sham. Sham, nice. I'm Jonas. From where? Denmark. Denmark. Blastdown Waterpark. Hvad er det her? Altså, hvordan kan det være åbent? Jeg tænkte lige, da jeg så skiltet. Okay, det der, jeg skulle have gået ned, når man hjem. Det er gået konkurs. Det er i hvert fald ikke åbent mere. Hvordan kommer man ind? Vi har ikke set udlændinge her i flere år. Der er zero stress derinde. Det ved jeg ikke helt, hvad jeg tror. Ej, det er sandt dejligt. Hallo! Hej. Jamen, det er sgu dyrt. 640. It's fishy fishy. Ja. Expensive expensive. Ja, ja, but it's okay. Lommeregneren skal lige for ham. Det er lige 120 kroner for to personer. Og så har vi altså også adgang hele dagen. Hello, buddy, buddy. Hello. Det er som om, vi går i et forladt vandland, som alligevel ikke er forladt. Hvordan kan det her fungere? Altså, jeg er i chok. Prøv at se vandet. Det er simpelthen så ulækkert, så jeg aldrig nogensinde har set noget lignende. Det skal lige siges, at der stod inde på nettet, det her det var det bedste vandland i hele Goa. I hele Indien, tror jeg nærmere. Ikke engang inderne, de vil drikke det vand der. Hvad er du har tabt dig, Ben? Hvad er det? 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 Hvad Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidste brugt solcreme. Åh, Gud! Det er ikke faktor 50, du har taget. Jo. Du kan tage 30. Ej, den er tom, B! Ja, man skal jo huske solcreme. When you see this, yes. What do you think? It's the cream of the sun cream. Yeah, but do you think it's nice, or do you think it's a bad thing? Sure, definitely. Mm-hmm. Ja, der kan I bare høre, venner. I put it on my body like this. You don't want, no. Natural is the best. Ja, exactly. Okay, der er lige kapløb mellem Paluk og to indere. Ready? Come on. Det var da godt, de satte det der beskyttelse op. Og jeg følte også, at man var ved at flyve op over kanten flere gange. Ja, jeg kunne se det sprøjte med vand ud lige der. Men det var faktisk meget sjovt. Der er pisse god stemning. Eller det vil så sige, at der er kun mig og mamma til at lave god stemning. Let me love you. Na na na. Det er sådan her mamma, han vil gøre. Kom så, mamma. Kom så, mamma. Mamma, hvor er ham lidt mere kraftig hen? Han er blevet væk. Så vi kun har taget billeder med mamma, så jeg forstår det ikke. Smile!
Hello, is this one good? Tornado? Ja, jeg tror, jeg prøver den helt syge. Okay, jeg er faktisk en lille smule nervøs. Det er den her, der ser allermest slidt ud, og der er ikke nogen af inderne, der har prøvet den. Hvilket aldrig er et godt tegn. Åh oh, nej. Okay, jeg kommer bare på, mand. Kæft, det gik stærkt, det der. Ja, det skal jeg ikke prøve. Ej, men det var først, da man kom ned i det rør, da det blev rigtig slemt. Der var det bare... Ej, vi kommer altså godt nok lidt højt op nu, synes jeg. Vi kommer godt nok højt... Der ligger fandme en hundelort! Prøv lige at se, det er en rigtig hundelort, der ligger der. Der er en, der har jogget i den. Lige der. Så hvorfor rydder de ikke det op? Hvorfor fanden? Altså, en hundelort! De har smidt en hundelort lige der! Det er fandme ulækkert! Life is good. Hvor har vi det godt, og hvor har vi fortjent det? Altså, det er også det, jeg godt kan lide ved Indien. Der er ikke nogen regler. Altså, hvis man gerne vil ligge og spise is i poolen, så gør man det bare. Men jeg forstår helt seriøst ikke, hvordan den her vandpark, den kan være åben. Det er fuldstændig slidt, og så betaler folk bare for at komme herinde, og så fungerer det hele stadigvæk bare. Meget, meget mystisk. Altså, det her det er det mest flækkede nogensinde. De har bygget et helt område til at danse regndans, og det er helt seriøst. Hvorfor er de så mærkelige? Ej, det der er helt skørt. Helt skørt. Bye bye guys, see you! Bye bye. Og her skal vi aldrig tilbage til. Det bedste vandland i Indien. Det ser sådan der ud. Men overordnet set, så synes vi altså, det var en kæmpe succes. Altså, vi nød det i hvert fald. Ja, og det var ikke på grund af selve vandlandet. Det var på grund af, at de var meget sjove, dem der var der. Jeg tror fandme, der er en taxa der, hvor vi er heldige. Hello, this is Kasper. Where are you? Church, church, Mary, what church? Yeah, hurry up, coming. Hurry up, this was the meeting place. Han skal fandme ikke sidde og sige, at vi skal skynde os, når det er ham, der er det helt forkerte sted. Okay, vi skal måske lige hurtigt sige, at planen her, det var, at vi skulle have på en street food tur, hvor en guide skulle have vist os rundt og vist os alt muligt lækker lokal indisk mad. Men han var så ikke lige dukket op, så det var lidt det, der var problemet. Hvor står vi? Og prøv lige at se, hvor vi skal mødes. Bare lige sådan, det er på det rene. Nu går vi ned til en sur guide. Men planen er nu åbenbart, de næste 2 timer skal vi på en street food tur. Jeg ved sgu ikke, om jeg tør at smage noget af det mad. Det har jeg allerede sagt som om på forhånd. Min mouse, så siger den bare... Og så flader den totalt ud. Men man burde jo faktisk tro, at når det var med en guide, så var det god street food. Men her i Indien ved man aldrig. Man får et sidste kald nu, og ellers så skrider vi. Hello. Can you put your hand up? I cannot see you. We are in front of the church. Buddy, please tell me, where are you? Can you say your address? Immaculata Consaikau. You want to go to Pangan Church? Big church? Maybe. This is not the main church, is that side, big one. 5 minutes walk. Ah, okay. From here. Go straight, take a right. People all around, people taking photos. This is not that thing. No, okay. Thank you, my friend. Thank you. Altså, der står Immaculata der. Og nu snakker jeg ikke indisk, men det mener jeg, at han sagde. Der er sgu en bagermumme. Det ser sgu da godt ud. Prøv lige at se. De har da lidt at være. Det er alt muligt farverigt. Det skal vi med sanden ind og prøve. Vi har simpelthen opgivet at finde vores guide. Altså det gider vi ikke. Nu må han jo stå op i en eller anden kirke, som vi ikke ved hvor er. En eller anden tilfældig kirke, fordi vi fik at vide, at vi skulle stå dernede. Men der var han ikke. Nu er vi lige hoppet ind til en bager og skal prøve nogle rigtig, rigtig lækre indiske delikatesser. Prøv lige at se her. Two kesar sikker. Okay, two of these. Two of the green mint and two jalebi. That's all. Jeg tror, det er vores guide, der er kommet der. Han har fundet os. Jeg har bare hele tiden, han skulle dukke op, hvis han gør det. Altså, jeg går amok. Thank you very much. Thank you. Bye bye. Babusing Takur Peter. Ja, det er så navnet på bageren, vi købte det. Tal om den mest uofficielle indiske dessert street food tur. Vi må starte med at vælge en hver, vi skal prøve. Vi har købt 2 af hver. Vi tager den her til start, men den er helt klistret. Nummer 1. Det kan jeg fandme ikke lide. Nej, det gør jeg ikke. Nummer 2.
Det er en mysli bar. Ej, der var guldig godt. Nummer 3. Hold kæft, boldkamp. Det er frokost med grøn farvestof. Jo, eftersmagen er faktisk god. Ja, det er okay. Alt det her, det gav vi altså kun 18 kroner for. 18 kroner, det er billigt. Den ser vild ud. Altså, den ser ud, som om den smager godt. Det er sådan noget ligesom mommes mave. Nej, ligesom hvis man har... Okay, lad os smage. Jeg kan altså ikke lide særlig meget af deres slik. Og den sidste. Oh, det er sådan cremus. It's really good. Wow, so good. Han står og kigger på os, da han vil købe det. Det smager virkelig dårligt alle sammen. Det smager pisse dårligt. Really good. Wow. Thank you. Hvordan kan det ikke være det eneste stykke, der smager godt? Ej, nu har han en mere til dig. Fantastisk. Is it at dessert? Det er fandme den første, der er god. Wow, den her er faktisk god. Må jeg smage? Mhm. Hvorfor kunne han ikke bare have valgt til os, så i stedet for at vi skulle stå og vælge alle mulige? Nu har vi smagt 8 forskellige, og de var virkelig dårlige. Den er god. Nej, det synes jeg så ikke. Synes du ikke? Nej. I really like this one. Mm. Thank you. Do you have any channel or what? Yeah, we have a channel. Haluk og Momme. I think I have to write it. Thank you, bro. I will subscribe for you. Whoopsie. Thank you. Okay, thank you. Nice. Yeah, see you. Det skal skyldes væk, det her, mand. Der er en, der har været på streetfood-tur. Ja! Yeah. Am for øbemommet, hvad er det her for et land? Prøv lige at se der. Der ligger en fuldstændig fordærvet død kat. Og men sandt må jeg nok også engang sige, at det var nok Gud, der holdt hånden over os sammen hensyn til streetfood. Fordi det er godt, at vi ikke kom på den tur. Så har vi fået myldre ved renskid. Diverse ekskrementer, der sprøjter ud af numsen på grund af, det er bare ikke sådan at spise streetfood, sådan et land. Altså Gud, tak! Men egentlig vil vi også takke jer for den her video, så tusind tak fordi I gad os med. Husk at smide et kæmpe stort like og subscribe, hvis I kunne lide videoen, og glæde jer til flere videoer. Hop. Undskyld mig, lige hurtigt sige noget. Hvis den her video den kan ramme 7400 likes, så tager vi altså ud på et af de casinoer, der ligger ude i vandet. Overvej lige det casino både, hvor du kan tage ud og spille om manetas. Det gør vi ikke. Hvis vi tager derud, så spiller vi måske for 50 eller 100 kroner og prøver at få den, ja, mange dobblet. Men ellers ses vi bare i næste video. Adios.